Det næste punkt på dagsordenen er første behandling af lovforslag nummer L110, forslag til lov om ledningsregistrering af klima-, energi- og forsyningsministeren. Forhandlingen er åbent. Jeg ser ikke Socialdemokratiets ordfører. Er der en ordfører for Socialdemokratiet i stedet? Nej. Så går vi videre til Venstre. Værsgo, hr. Christoffer Aagaard Melson. Tak for ordet, og tak til regeringen for fremsættelsen af L110, som jo har til formål at forbedre lovgivningen om ledningsejerregisteret. Det overordnede formål med det her lovforslag, det er at udfærdige en ny hovedlov, så loven om ledningsregisteret kan blive opdateret, og dermed bliver mere sammenhængende og lettere at navigere i for dem, der har brug for adgang til den. I Venstre der ønsker vi at bidrage til, at vi får den her lovgivning opdateret, vi får en klar lovgivning på området, hvilket vi også kan læse af høringssvarene, overordnede møder tilslutning i branchen, og derfor så støtter vi op om lovforslaget. Vi har der et par spørgsmål, som vi håber, vi kan få diskuteret i udvalgsbehandlingen. Det bemærkes i høringssvarene, at små, demokratisk drevne foreninger, de vil få svært ved at overholde lovens 2 timers oplysningsfrist om nye ledninger. Det vil vi gerne diskutere i udvalgsbehandlingen, om vi kan finde en løsning på det. Om der er mulighed for at smidiggøre den her frist, så det ikke går ud over de her små, frivilligt drevne foreninger. Derudover vil vi selvfølgelig også have fokus på, at lovforslaget det bliver implementeret med datasikkerhed som en høj prioritet. Det er smart at have et register med oplysninger, som gør administrationen nemmere for graveaktører, men det medfører selvfølgelig altid en risiko, når vi opbevarer store mængder af borgernes data. Derfor er vi enige med datatilsynet i deres høringssvar, hvor de giver udtryk for, at man bør foretage en vurdering af, hvilke oplysninger, der er nødvendige at opbevare henset til registerets formål. Vi ser frem til den kommende udvalgsbehandling, hvor vi håber på at få afklaret og diskuteret de nævnte bemærkninger, så vi kan udforme en rigtig god og fornuftig lov på området, som er tiltrængt. Tak for det. Tak for det. Ingen kort bemærkninger, og derfor kan vi gå videre til hr. Dennis Flydtkjær, Dansk Folkeparti. Baggrunden for det her lovforslag er jo en aftale mellem regeringen og KL, altså Kommunernes Landsforening, som handler om en optjening af regler omkring ledningsejerregisteret. Formålet med det her register er sådan set ganske fornuftigt. Det er jo, at man registrerer, hvor ledninger ligger henne, altså fiberkabler, strømkabler og andre ting, så det er nemmere at undgå at grave dem over, når der sker gravearbejde. Det sker jo desværre en gang imellem derude, men det kan jo have ret store konsekvenser, når der pludselig er nogen, der graver en strømledning over til en hel by eller andet. Så det handler jo i stor grad om forsyningssikkerhed, at man er sikker på, at man kan grave trygt og sikkert, uden at ødelægge noget af det, der ligger i jorden i forvejen. Og jeg ser egentlig det her lovforslag mest alt som en række justeringer til de ting, der i forvejen er i registeret, og det synes vi, der er ganske fornuftigt. Altså blandt andet en blød landing, kan man sige, for vejafvandingsledninger, altså som jo nok ikke er dem, der er mest kritisk, hvis det skulle ske, det bliver grædet over, at man får mulighed for at kan hen over en årrække hen til 2030 kan indregistrere de her oplysninger. Så i Dansk Folkeparti kan vi støtte det her lovforslag. Tak for det. Ingen kort bemærkninger, og det betyder, at vi går videre til hr. Rasmus Helveg Petersen. Radikale Venstre. Tak. Vi kan også fra radikal side varmt bakke op om den her opgradering af ledningsregisterloven. Vi synes, det er så fint og fornuftigt med lovens formål, og vi synes, den proces, der ligger forud, er fint. Så i lighed med de tidligere talere, ja tak, Radikale Venstre støtter forslaget. Tak for det. Ingen korte bemærkninger. Og så er vi kommet til hr. Søren Egge Rasmussen. Enhedslisten. Tak for det. Beskyttelsen af forsyningsnettet og dermed forsyningssikkerheden er vigtig for Danmarks grønne omstilling, forsyningssikkerheden og velstand. Og så står der ydermere i forslaget, det er forventningen, at kommunernes frivilligt kommer til at udlevere flere og flere af de omtalte ledningsoplysninger frem mod 2030 til glæde for graveoperatørerne. Og når vi har sådan et lovforslag at gøre, som oven i købet, at der er blevet lyttet til høringssvarene, så kigger vi ind i noget, hvor at Danmarks grønne omstilling, forsyningssikkerhed, velstand og glæden for graveoperatører sådan set bliver styrket med lovforslaget, og det støtter Enhedslisten. Tak for det. Ingen kort bemærkninger.
Og så er vi kommet til hr. Ole Birk Olesen. Lidt sløjt med ordfører i dag. Værsgo, Liberal Alliance. Tak for det. Liberal Alliance bakker op om lovforslaget. Så ser jeg ikke flere ordfører, og derfor vil jeg sige velkommen til klima-, energi- og forsyningsministeren. Altså normalt så plejer jeg altid at indlede mine taler heroppe med at sige tak til ordførerne for bemærkningerne. Og i de fleste tilfælde, så mener jeg det faktisk også, men i det her tilfælde, der mener jeg det i særdeleshed. Fordi det var jo nogle rigtig gode og positive bemærkninger, og det er klart, de, hvad jeg tillader mig at betragte som mindre bekymringer, der blev nævnt, dem må vi selvfølgelig se på i forbindelse med udvalgsbehandlingen. Loven er den juridiske ramme for den digitale løsning, ledningsejerregistret. Formålet er at sikre udlevering af ledningsoplysninger fra ledningsejere til dem, der graver i den danske undergrund. Beskyttelsen af forsyningsnettet er vigtig for Danmarks grønne omstilling, for vores forsyningssikkerhed og for velstanden. Lovforslaget fremsættes først og fremmest for at efterleve en aftale baseret på det udvidede totalbalanceprincip indgået mellem Finansministeriet og KL i 2020, hvor det fremgik, at der skulle indsættes en undtagelse til anvendelsesområdet fra vejafvandingsledninger. Det betyder, at ejere af vejafvandingsledninger indtil den 1. januar 2030 kan vælge, om de vil udlevere ledningsoplysninger om disse ledninger, hvis ledningerne er nedgravet før den 1. juli 2023. Kommunerne og Vejdirektoratet er de primære ejere af disse vejafvandingsledninger. Ledningsoplysningerne om de eksisterende vejafvandingsledninger kan være mangelfulde og af dårlig kvalitet, hvilket øger udgiften til digitalisering af disse. Lovforslaget sikrer kommunerne større fleksibilitet i forhold til afholdelse af udgifter til digitalisering af ledningsoplysningerne om eksisterende vejafvandingsledninger. Vejafvandingsledningerne har ikke samme samfundskritikalitet som for eksempel gas- og teleledninger. Oplysningerne om disse ledninger bliver derfor over tid digitaliseret, men det sker under hensyntagen til kommunernes økonomi og ledningernes kritikalitet. For det andet indeholder lovforslaget også nye bestemmelser, så mindre ledningsejere, der er frivilligt registreret i registret, kan få dispensation til at udlevere oplysninger på en måde, så der stilles mindre krav til digitalisering af deres ledningsoplysninger. For det tredje udvides lovens anvendelsesområde til hele Danmark, både på land og på hav. Endelig indeholder lovforslaget overordnet kvalitetssikring og mindre tilpasninger, så det sikres, at loven er let forståelig for de berørte aktører, og at loven suverænlig er fra 2004 afspejler nyeste udvikling på området. Samlet set sikrer vi med dette forslag en bæredygtig udvikling af digitale ledningsejerregister, der tager højde for både kommuner, små boligejere og mindre produktionsvirksomheder og deres betalingsevne til digitalisering. Jeg vil gerne afslutningsvis takke for interessen for lovforslaget, og med disse bemærkninger vil jeg hermed anbefale forslaget til Folketingets velvillige behandling. Tak til ministeren. Der er ikke nogen kort bemærkninger, og da der ikke er flere, som har bedt om ordet, er forhandlingen sluttet. Jeg foreslår, at lovforslaget henvises til Klima-, Energi- og Forsyningsudvalget, og hvis ingen gør indsigelse, betragter jeg det som vedtaget. Det er vedtaget.